Det kræver en hel del, faktisk. Som I kan se herovre, jeg har faktisk rigtig mange former for pensler. Det... Så er det tid til en vlog igen. Det blev morgen af uvisse årsager. Ej, jeg står herude i mit lille atelier, og det er ved at blive, det er ved at blive sådan rigtig, rigtig griset atelier. Altså, oha. Ej, nu skal I se her, hvad jeg allerede har fået lavet. Og nu skal I lige huske på, jeg er stadigvæk ikke nogen Bob Ross, så lad nu bare være. Men jeg er inspireret af hans teknikker, og teknikken, der hedder a la prima, der egentlig betyder våd på våd. Og det er faktisk en meget, meget gammel teknik. Så, men I får lov til at se nu her. Er I klar? Yay! Ja, ja, den er ikke så skidt. Jeg har også lavet den herovre. Den blev ikke lige sådan, som jeg gerne ville have den, men så er rumpel ikke bygget på en dag. Altså, jeg tænker, det er rimelig, rimelig okay, taget på sagten af, at jeg ikke sådan rigtig har prøvet det her før her. Det kræver en hel del, faktisk. Som I kan se herovre, jeg har faktisk rigtig mange former for pensler. Det, eller pensler, det er jo nærmest sådan nogle til at male væg med. Men det er lige præcis dem, der virker bedst. Jeg skal bare ud og have fat i noget. Noget lidt bedre malerudstyr, fordi... Fokus. Sådan. Dem her, de er sådan lidt... Nå, det er søndag i dag, og hvad skal jeg så bruge tiden på nu her? Jeg er blevet færdig herude. Jeg tænker ikke, at... Fordi jeg har ikke lavet. Jeg kan ikke lave nogen flere. Så, men jeg har en græskar, der skal skæres. Så det vil jeg egentlig bare kaste mig ud i. Og så vil jeg se, om jeg kan lave et eller andet spooky græskar. Jeg har tænkt på, at jeg skulle lave et portræt af Donald Trump. Det var sådan set det mest uhyggelige, jeg lige kunne finde på. Men det er der så blevet stemt nej tak til. Så jeg går simpelthen i gang med at skære noget græskar. Det må I gerne få lov til at se med. Jeg har to græskar her, jeg kan skære. Den ene det er faktisk min søn, og den anden det er faktisk min. Og jeg tænker, hvad for en jeg tager. Jeg tager den her over. Den ser mere grynet ud. Så det er simpelthen den her, jeg vil tage. Så vi går i gang med forberedelserne. Fordi den skal skæres i stykker, og så skal den alt det her smask, det skal ud. Så yeah! Så er jeg færdig med at tømme den. Det er jeg ikke. Nej, men det er jeg. Okay. Nu må vi finde ud af, hvad vi skal skære. Så vil jeg kalde den her færdig. Det er en af dem her, der falder sammen med det samme. Jeg har lavet den alt for dingel igen. Det plejer jeg altid. Eller plejer jeg altid. Jeg har det med at komme til at lave munden alt for stor. Så... Det er sådan en, der klapper sammen på et tidspunkt her. Og så lige lidt finesse. Lige lidt finesse med øjet. Ikke? Sådan bare lige. Det ser fedt ud, når der kommer lys i. Så. Ja! Glædelig Halloween, eller happy Halloween, og så tager vi hatten af. Så. Ja. Det værste ved at skære græskar, det er alt det oprydning, der er efterfølgende her. Det er noget værre svinereje. Svinereje og svineri. Ja. Nå, det er som sagt søndag, og jeg har simpelthen lavet alle dagens gøremål. Jeg har fået mal færdig, og jeg har lavet græskar med ungerne, og... der er ikke rigtig mere, jeg mangler. Der er ikke rigtig mere, jeg mangler. Jeg fik lige set Michaels Kælder. Han er i gang med at lave Michaels Kælder Awards. Da guldtuben jo ikke bliver til noget, så har Michaels Kælder jo selv lært at lave... Lært? Lavet
sin egen. Og jeg blev nomineret i en kategori for første gang. Ej, det passer ikke. Jeg blev nomineret i den kategori på et andet tidspunkt til Nordic Award, men det, der var vi ikke så mange, så det talte ikke. Det talte ikke. Men det her, her, jeg blev nomineret. Fed alligevel. Så. Men jeg tror bare, jeg vil kalde det en dag for i dag, og så, Jeg har også, i går, se. Ja. Der fik jeg lavet det her. Så jeg er i gang med at brygge øl. Det, ja. Nu må vi se, hvad det bliver, om vi kan kalde mig for brygmester, om jeg kan få brygmester ind på CV'et. Det kunne være sjovt nok. Så, men det var det for i dag. Og jeg ved ikke, hvad jeg skal have næste gang, så vi tager det bare, som det kommer. Ses næste gang. Bye.